Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til denne her video og denne her festfredag. Jeg har simpelthen valgt at lave en festfredag i dag. Ja. Jeg tænker lige, jeg vil komme med noget info og så vil jeg kom i gang med at lægge noget makeup, så den her video ikke bliver for lang. Jeg har tænkt mig at lave to videoer af de her festfredag-videoer, tænker jeg. Fordi at der er to øjenskyggepaletter, to eyeliner og to læbeprodukter. Så jeg tænkte at at lave to videoer af dem, bare sådan, så jeg lige får testet lidt af produkterne. I dag der tænker jeg, at vi skal teste de her tre produkter. Det er Anastasias... den irriterede mig lige. Palette Eyeshadow Pressed Pigment Glam to Glow hedder den. Den er sådan lyserød her. Så har vi en Makeup Forever Aqua Resist Color Pencil. Og så har vi en RMS læbe et eller andet. Hvad hedder den? Hedder den Lip Balm Lip? Hvis jeg lige husker det, kan jeg måske skrive det her. Og jeg tænker også, hvis jeg kan finde links til det, at jeg vil linke nede i beskrivelsesboksen. Og som altid kan I jo også finde det. Jeg har jo lavet min base med primer, foundation, concealer, bryn, kinder. Det vil også altid stå nede i beskrivelsesboksen, ligesom at det altid vil stå, hvad farver jeg bruger i paletten. Hvis der er farver, navne på, det ved jeg ikke lige, det har jeg ikke lige kigget på. Jeg har ikke kigget så meget på det, fordi jeg gerne vil lave den her video. Nå. Jeg tænker, at vi starter, så kan vi snakke lidt sammen sådan hen ad vejen, tænker jeg. Både sådan lidt live update måske, sådan lidt hvad der sker for mig, men også lidt sådan nogle ting, jeg har lyst til at sige sådan i forbindelse med den her video. Men jeg tænker, at vi starter med denne her, og den skulle måske ikke have været så bright. Men det er fint nok. Farver. Love colors. Så lad os komme i gang. Ej, hvor kan man virkelig se, at mine fortænder er pivskæve. Og ja, jeg har altså børstet tænder i morges, men jeg har lige spist to rundstykker. Så det er da en vinkel, der vil have de skæve tænder frem. Nå, det var ikke det, vi skulle snakke om. Jeg blev bare lige distraheret. Der er de her otte farver, må der være i. Og jeg tænker bare, at jeg sådan tager det lidt hen ad vejen. Jeg tænker, at jeg vil starte. Jeg har altså lige dronningen kørende herovre i baggrunden. Mit tøjstativ så simpelthen frem. Men jeg tænker, at jeg lige kunne nå at filme den her video, inden at hun skal ud og køre i. Jeg tænker, at vi starter med den, der hedder Sunset. Det er sådan en god farve. Jeg har sat min base, som jeg altid har, men jeg kan godt lide lige... og ved I hvad, så tror jeg, at jeg blander en lille smule af softy. Sunset og softy blander vi lige en lille smule sammen. Jeg kan da se, det er sådan en, der har meget forlag. Og jeg tager den bare lige på den her børste. Jeg har som sagt sat den. Jeg bruger altid concealer til at sætte mine øjenlåg. Jeg overvejer faktisk, om jeg skal have mig en øjenskygge primer. Så hvis I kender nogle gode øjenskygge primer, så må I meget gerne skrive noget i beskrivelsesboksen. Men jeg synes bare, at dem, jeg har prøvet førhen, de har været sådan lidt... hvad hedder sådan noget? De har ikke fungeret så godt for mig. Så jeg tror, det var en for Elf, jeg prøvede for mange år siden. Men ja, jeg putter bare lige de her to farver på, og så lægger vi lige den der børste væk. Så tager jeg bare lige den her Niri børste. Nå, det var en eller anden, der blev interviewet. Det er lige nu, er det bare sådan noget optakt til det, dronningen, det jeg lige sidder og ser. Men jeg har bare lige slukket for lydet, så jeg lige kunne filme den her video, fordi jeg vil også gerne i bad og vaske hår på et tidspunkt. Så jeg vil gerne filme den her så tidligt som muligt. Ej, jeg havde lige glemt en spule til øjenvipperne, kunne jeg lige se. Så den ligger jeg lige sådan her på kassen. Nå. Hvad var det, jeg gerne ville snakke om? Jo, det er ikke fordi, at der er lidt produkter, makeup-produkter med, men der er heller ikke sådan meget i forhold til,
hvad jeg har været vant til førhen. Altså, nogle af tingene havde jeg også sådan, i forvejen. Narses orgasm, den har jeg jo i forvejen. Der var to øjenskyggepaletter med. Der var en fra Anastasia og en fra Natasha Denona, og den skal der nok komme i den anden video. Så var der to eyeliner med. Der var en flydende eyeliner her fra Rare. Og den her, det er sådan en fast cold eyeliner, tror jeg, bare uden at man skal spidse den. Jeg tror også, det ja, jeg ved det ikke lige helt. Der er den her, den er sådan lidt brunlig i det. Nogle gange kunne jeg godt tænke mig lidt eyeliner, men ikke den der sorte eyeliner, så det elsker jeg også. Og så er der den her RMS. Jeg ved ikke, om det hedder noget andet. Der står bare RMS lipstick, balm, et eller andet. Og så er der en lipstick fra Sephora, som er sådan en klassisk julerød. Men ja, så jeg, og så var der, altså den der efterjulekalender, den tror jeg ikke, nu må vi se til næste år. Til næste år er jeg simpelthen nødt til lige at kigge, hvad der er i. Jeg er heldigvis en, der har så dårlig hukommelse, så jeg kan huske den, når vi når tættere på. Men jeg har simpelthen været lidt skuffet over den i år. Altså fordi det er den samme farve blush. To sekunder, jeg finder lige en farve her. Jeg tænker faktisk, at jeg vil tage Rosy, og så tror jeg, at jeg vil blande den en lille smule sammen med Dove. Bare til greasen, bare lige sådan for at... ja, så det er ikke fordi, der ikke har været makeup produkter med, men jeg synes bare, at når, hvis de gerne vil have, man skal købe den samme palette... Ja, nej, hold kæft mand, palette... Den samme julekalender år efter år efter år, så er de nødt til at putte noget andet i den, end det de har gjort i år. Jeg har jo, jeg har jo unboxet den i min vlogmas. Der har jeg jo unboxet julekalenderen fra den 1. til den 31. december, men... Ja, som sagt var jeg en lille smule skuffet rundt. Det var den samme, som sagt, blushfarve, der var i. Jeg skal lige tilbage til sporet, hvad det egentlig var, vi lige snakkede om. Så det kan godt være, at jeg lige kom til at gentage mig selv nu. Så var der en hålstik i, så var der... hvad var der mere i? Der var sådan nogle sten til håret eller huden. Det kunne jeg ikke helt finde ud af, fordi der var heller ikke rigtig nogen sådan introduktion med. Der var noget neglelak med. Der var noget... altså, nu kan jeg ikke huske, om jeg blander dem sammen, eller om jeg blander det sammen med nogle år fra. Så hvis I vil vide præcis, hvad jeg har fået i min julekalender, så gå tilbage og se vlogmas. Haha, irriterende. YouTuber-agtigt. Så har der nok været noget neglelak og noget neglefil. Og en guava-sten, det kan jeg så ikke huske, om var julekalenderen eller efter julekalenderen. Jeg mener, det var efter julekalenderen. Ja, så der har bare været sådan, og Sephora's efter julekalender er favorites. Nej, collectives. Hvor det kun er Sephora-produkter, og den julekalender, jeg har haft, har kun været, har været blandet produkter, så det har været favorites. Yes, super. Det er fordi, de havde to forskellige ting. Så tager jeg lige min Niri-børste og får lige blendet kanterne lidt ud. Man skal ikke købe den for make-up'ens skyld, og hvis man har haft den efter julekalenderen året før, så er det den samme blush. Jeg tror, det er den samme blushfarve, vi har fået. 2 år i træk. Ja, fordi den første fik jeg, første gang jeg havde den. Eller hvad? Nu kan jeg ikke huske, om jeg blander dem sammen. Jeg har 2 forskellige blushfarver. Det er egentlig lidt pointen. Derfra, som jeg har fået i julekalenderen. Og ellers så har jeg 2 gange nu fået den samme farve. Det var lidt nemmere at sige. Jeg bliver sådan lidt, fordi så bliver jeg i tvivl, om jeg blander dem sammen med forrige år. Eller hvad fanden der lige sker. Undskyld, jeg bander. Men ja. Nå, så den er jeg ikke helt sikker på, at jeg skal have i år. Jeg tænker bare lige, at vi kunne tage sådan en julekalender-snak her. Men ellers har jeg været sådan fint tilfreds med julekalenderne generelt.
Hvad skal vi tage her? Skal vi tage sunset, fireworks, pretty? Jeg tror, vi tager, fireworks. Ja, den er sådan lidt lilla i det, sådan presset pigmentagtig. Og den duber jeg bare sådan på, fordi jeg gerne vil have så meget af den der metallisk effekt på. Så den bliver bare sådan duppet helt inden fra kanten og ud. Ja. Så. Nå. Hvad skal vi så snakke om? Skal vi snakke lidt om livet? Åh, selvom det har jeg næsten ikke lyst til. Kender I det? Åh, ja. Livet. Det går fint, og det går sådan lidt op og ned. Det gør det jo altid, men lige i øjeblikket synes jeg, det går meget op og ned. Jeg skal på mandag have ringet til psykiatrisk, så jeg lige kan få en tid lidt før, fordi at min behandler, hun er på ferie. Og hun har først tid starten af februar, det kan jeg godt mærke, det kommer til lige at være lang tid nok, jeg skal gå uden en samtale. Så, men hun, det er altid sådan, at der ikke er sådan lukket for dig, selvom det er din behandler, der er på ferie. Jeg skal også lige have ringet og fået lagt en recept, fordi jeg er også ved at, nej okay, jeg har til 20 dage eller sådan noget endnu. Men jeg vil gerne lige være sådan, jeg vil gerne være på forkant, fordi nogle gange så ryger det i restordre, og så skal man på 700 apoteker, eller så skal det bestilles hjem, eller ja. Så det er meget rart lige at være på forkant, så man ikke står dagen før og ikke kan få sin medicin. Så jeg er altid sådan, når jeg når de der halvvejs i en pakke, det er cirka 20 dage, fordi der er 100, nej, kvartvejs, undskyld, fordi der er 100 i en pakke. Der er 100 piller i en pakke, og jeg tager 2. Så når jeg når de der sådan 50-20 stykker, så bærer jeg min nye recept. Fordi så ligger den altid, jeg skriver bare en sms til min behandler for eksempel, og så ligger den der bare, og så kan jeg gå ned og hente det. Så har man et halvt år. Jeg kan ikke huske, om det er halvt år eller et år, hvor receptet ligger der, men i hvert fald, det kommer jeg jo aldrig op på at skulle. Men ja, det var sådan lige medicinsnak. Jeg tager lige kanterne igen her. Yes. Ja, og jeg kan godt mærke, som sagt, at det kommer til at være længe, man ligesom har den her, eller længe jeg kommer til at gå uden en samtale, hvis at jeg, hvad skal jeg tage? Jeg tager lige lidt af softy og en lille smule af dormen, tror jeg den udtales. Fordi lige nu der går det sådan virkelig, virkelig meget op og ned. Jeg kan godt mærke, det er virkelig, virkelig vigtigt. Ej, hold da kæft. Så er jeg lige tilbage. Den var simpelthen alt for mørk til, hvad jeg godt kan lide oppe under øjenbryn. Og så har jeg lige været ude og fjerne noget af det. Og så lige putte noget nyt concealer på, og så tager jeg bare lige her henover, så kanterne ikke ser for meget ud. Så det har lige været til at lysne, og så har jeg lige været ind og hente en makeup palette, jeg lige kan bruge til. Og ja, der skulle jeg så have taget den der med ind, fordi nu den her er jo mega mørk. Nå, det må vi lige leve med. Putter vi bare godt med den på. Jeg har bare lige taget sådan en palette her til at tage den hvide. Okay, der var spejlet lidt større på den her. Nå. Ja, okay. Det var bedre. Det er sådan, jeg kan lide det. sådan der. Wow. Jo. Lidt sådan planer med. Og jo, det jeg kom fra, det var, at det går sådan lidt meget op og ned. Altså mit humør er sådan meget humørsvingende. Jeg kan være mega ked af det over et eller andet helt vildt åndssvagt, som sådan, jeg laver min kaffe forkert, eller jeg taber noget på gulvet, eller sådan noget, jeg ikke får aftensmad til tiden. Altså det er
Altså, jeg er sådan virkelig nem at vælte pinden. Nå, lad os lige tage eyelineren. Det er Makeup Forever's Aqua Resence Color Pencil i farven 5 Bronze. Så det er sådan lidt... ja. Så kan jeg være virkelig, virkelig vred, fordi... Når jeg sådan først bliver vred, så bliver jeg virkelig vred, og hvis jeg er glad, så er jeg sådan virkelig, virkelig glad, og det er ikke sådan, altså mit, det er svært, det er fandme svært at forklare, men det er sådan, og sådan den der neutrale leje, man mange mennesker har, der sådan, ja, sådan virker. Altså hvor man måske ikke er ked af det, man er ikke sur, og man er ikke trist, men man er heller ikke sådan over excited glad over et eller andet. Det kan være jul eller den kører sådan lidt op og ned, og det der neutrale noget er sådan lidt sværere for mig at komme hen til igen, ja, tror jeg er sådan det, der beskriver det bedst selv. Men det er sådan meget svært at forklare, hvis man ikke har skizofreni eller personlighedsforstyrrelse, eller kæmper psykisk, har ADHD eller sådan noget, så er det skidesvært for folk at sætte sig ind i det, fordi de kan godt være sådan, jamen jeg forstår det godt, når de så begynder at snakke, eller sådan, så kan man bare høre, at de forstår det slet ikke, eller også så er det sådan, ja, det er sådan lidt svært, hvis man ikke selv er i det, tror jeg. Eller ikke sådan arbejder med det, eller sådan noget. Så jeg håber, det var sådan en god forklaring af det. Ja. Jeg tror lige, at prøve at begynde at lægge lidt eyeliner her. Hvad skal vi så tage? Hvad skal vi snakke om? Jo, og så kan jeg mærke, at jeg ligesom sådan har udskudt min soveproces helt vildt. Jeg mistede jo min farmor tilbage i foråret, tidligt forår, så det er snart et år siden. Og på det tidspunkt arbejdede jeg jo, og jeg tænker bare, at jeg tager den her og ligger som sådan en lille eyeliner hernede. Og den soveproces har jeg ligesom udskudt, fordi jeg som sagt har arbejdet, og jeg vil gerne bare stå op, og jeg vil ikke miste mit arbejde. Så jeg skubbede soven lidt til side, og jeg tillod mig ikke rigtig at være ked af det, før det ligesom sådan eksploderede, hvis man kan sige det sådan. Og jeg blev virkelig, virkelig... Ja... eksploderede, det lød måske voldsomt, men sådan, jeg lige pludselig kom det bare væltende. Fordi jeg ligesom bare havde udskudt det, og var sådan, ej, nu må du også lige tage dig sammen, nu er det så lang tid siden, ikke? Og det var også virkelig, virkelig tarveligt, fordi selvfølgelig skal man have lov til at være ked af det, og min farmor har jo altid været min sådan bedste ven, hvis man kan sige det sådan. Så lige pludselig at miste den der bedste ven og sin fortrolige, og så samtidig sin farmor, ikke? Det var sådan... Det var virkelig hårdt. Specielt fordi jeg igen udskød sorgen, så den er sådan her efter jeg er blevet sygemeldt, og ligesom har fået lov til at mærke mig selv, og fået lov til at begynde at arbejde med mig selv igen, og med hvilken psykisk grænse jeg også har, og den har jeg så fundet kaldt lov jeg for. Så da jeg ligesom blev sygemeldt, så kom alle tingene sådan væltende igen. Så jeg prøver virkelig, virkelig meget at arbejde med mig selv, sådan så jeg kan komme tilbage til den glade og smilende og søde Line, der ikke bare bider eller bliver pisse sur. Så det er sådan lidt... Og så har vi jo lige haft jul. Og det elsker jeg jo, og jeg elsker at lave vlogmas og sådan noget. Og det står jeg selvfølgelig også for selv, så der bliver jo filmet videoer hver dag og redigeret, og
Det kan jeg godt mærke, at der skal jeg også lige til tilbage til mit normale schema og alle de der ting, ikke? Så det jeg prøver jeg sådan på, og det er jo også det, der sådan holder mig oppe. Fordi så er der måske mange, der siger, hvordan kan du være sygemeldt for arbejde og så stadig lave YouTube? Men altså, jeg ser sådan YouTube som det der med, at altså, du kan jo ikke sætte alt dit liv på hold. Og det her, det giver mig virkelig noget. Det giver mig en glæde, jeg har helt ned i maven. De er stadig i gang. Helt ned i maven, som sådan får tankerne væk. Og det er jo noget, jeg kan lave herhjemme. Det er jo ikke noget, hvor jeg skal møde op på en arbejdsplads og være der fra 8 til 16. Og på de dårlige dage, hvor jeg ikke kan overskue at komme ud af sengen og sætte, altså hvor jeg nærmest ikke engang kan overskue at gå ind i sofaen, så kan jeg lade være med at lave det. Og det er jo også det, jeg gør. Altså nu er jeg jo kommet tilbage til mit normale schema, men så kan jeg lade være med at lave YouTube eller content til de sociale medier. Så kan det være, at jeg lægger lidt stories op eller sådan noget, og nogle gange laver jeg slet ikke noget. Men jeg er også nødt til at finde noget, ligesom der er andre mennesker, der går til håndbold eller godt kan lide at se serier, eller læse en bog, eller whatever det nu kan være, lave negle eller sådan noget. Det vil man jo heller ikke bede folk om at lade være med, fordi at de var syge med stress, fordi man ligesom også er nødt til at finde noget, der ligesom sådan er godt for en, men også at man ikke sætter hele sit liv på standby, fordi du ved ikke, hvor længe du skal være sygemeldt. Hvis du brækker benet for eksempel, så ved du, okay, jeg skal være hjemme en måned, fordi at jeg får gipsen af om en måned og kan gå-agtigt. Jeg ved godt, der også kan være særtilfælde der, men lad os tage det sådan helt firkantet. Men det ved du bare ikke med stress. Du ved ikke, om du skal være syg med en uge, du ved ikke, om du skal være syg med et halvt år, to år, fire år, altså, og nu håber jeg ikke, det kommer til at tage så lang tid, vel? Men så det er også vigtigt bare at finde noget, der gør dig glad. Om det er så serie, sidde på altanen, gå en tur i skoven, film dine YouTube-videoer, så gør det. Det der er ikke nogen, der sådan, og jeg kan godt sidde her i 25 minutter, kan jeg sige, og plapre. Og så være glad der, så kan jeg gå hen og være ikke særlig glad og ikke have hvad hedder sådan noget, altså overskud og sådan noget. Og de dage, hvor man ligesom sådan ikke kan overskue det, så lader man jo bare være med det. Det er jo heller ikke hver dag, jeg filmer hverken videoer eller ting. I dag er det for eksempel søndag. Det kan jeg godt mærke det på. Det sidder stadig i mig, at søndag plejede at være min content-dag fra da jeg arbejdede, fordi jeg ligesom sådan kunne. Lørdagen er nok mest der, man bliver inviteret til fødselsdag eller til ting, sådan, som jeg også nævnte i en af mine andre videoer, at man tager ud og måske og shopper, eller World Copenhagen Outlet, eller lagersalg, eller whatever det nu kan være. Så derfor har jeg altid holdt søndag, fordi søndag plejer ikke rigtig andet at lade være hjemme, end at måske rydde op og gøre klar til en ny uge. Så jeg har bare lige taget den her. Der er faktisk ikke noget med skarp på, men jeg synes børsten er vildt god, og jeg tænker faktisk, at jeg vil rense denne her nede i, fordi så bliver den heller ikke, det bliver den heller ikke beskidt. Men jeg kan godt lide, efter jeg har taget den der spule lige og ræbe med den her, fordi det ser ret flot ud, så får jeg dem separeret på den måde, jeg godt kan lide. Nå. Så er vi videre til læbe, og det er RMS, og den her, den hedder Passion Lane. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad den hedder, men jeg kan jo lige, jeg skriver jo altid ned i beskrivelsesboksen, hvad det er for nogle produkter, jeg bruger. Og jeg skal også nok lige prøve at lave link. Nej, ved du hvad, jeg starter altså lige med noget settings break, her, Mark, fordi jeg kan mærke den ud af helt. Den er lige knæktør. Og jeg har bare lige taget den her. Jeg har ikke taget Anastasias styresæt med, fordi jeg vil gerne have brugt den her op. Så jeg prøver lige at bruge den her lidt op, og så gemmer jeg min styresæt til, når jeg skal et eller andet lækkert. Eller skal ud eller sådan noget. Så den der, den vil jeg bare gerne lige have brugt op, fordi jeg har haft den meget længere end styresæt, og jeg er
længere til at blive færdig med dyvesæt, og den her skal nok snart bare bruges op. Det er egentlig det, jeg prøver at sige. Nå, så tager vi den her læbe til. Men ja, det var egentlig sådan lidt specielt, når man skal have sådan en lys farve, der måske ikke giver så meget. Nå, vi prøver lige igen. Jeg prøver lige at give den et ordentligt lag. Der er ikke så meget farve i hvert fald. Det er sådan en lidt brun-agtig, lidt brun med farve i. Det er faktisk, jeg har haft så meget. Ej, den her, den tror jeg bliver glad for sådan til hverdag, hvis jeg ikke vil have så meget sådan farve på. Ja. Ja, den er faktisk ret flot. Den giver ikke så meget farve. Og den er meget, meget baby lyserød i... Nej, så har jeg skrevet den et ordentligt lag, ikke? Men den ser bedre ud i virkeligheden, det er egentlig det, jeg prøver at sige. Mm. Ja, den er faktisk rigtig flot i virkeligheden, men på kamera ser den lidt sjov ud. Ligner det sådan en... jeg ved det ikke, sådan meget Barbie lyserød, men ja. Jeg håber, at I har kunne lide den her video. Den blev lige lidt lang. Der er også nogle ting, der lige skal klippes ud, fordi jeg manglede en spule og sådan noget. Så jeg håber ikke, den bliver alt for lang, og ellers så håber jeg, at I hygger jer med den her. Lige en sidste ting. Jeg vil jo gerne lige ind på skemaet her, for tror jeg også, jeg har sagt det i nogle af mine andre videoer. Sådan skemaet for 2024, sådan som jeg ser det lige nu. Der håber jeg simpelthen, at jeg kan komme til at lave en festfredag om måneden. Og en skønhedsskraldespand om måneden, sådan, så der kommer ikke skønhedsskraldespand hele tiden, men der kommer heller ikke festfredag hver fredag, for det kan jeg godt mærke, det presser mig helt vildt. Men den her en gang om måneden, også når jeg skal starte op på arbejde igen, vil være rigtig, rigtig god, og vil passe rigtig, rigtig godt til mig. Og jeg tænker faktisk, at jeg vil starte en ny serie. Det er ikke sikkert, at de kommer op sådan fredag i februar, fredag i marts, fordi at jeg også lige har denne her festfredag, jeg rigtig gerne vil. Det kan også være, der kommer flere festfredage op, hvis jeg lige føler, at der er overskud og tid til det. Men ellers så tænker jeg sådan, en om måneden håber jeg, jeg kan få op. Og nu må I ikke hænge mig, hvis det er, jeg ikke lige får det gjort, fordi det er også lidt for at passe på mig selv, jeg nogle gange er nødt til at sige, så laver jeg ikke de videoer eller de videoer, fordi at det sådan måske presser mig for meget i forhold til, hvis jeg skal starte på arbejde igen. På et tidspunkt, som jeg jo skal. Men ja. Jo, det var egentlig lidt... Nej, men den der nye serie, jeg gerne vil starte, det, jeg tror, jeg kommer til at kalde den Just At Some. Og så kommer der en color. Altså Just At Some Color. Men så i stedet for navnet color, så kommer der til at være pink. Så Just At Some Pink, eller Some Green, eller Some Blue, eller Some... whatever det nu kan være, og så vil jeg lave et makeup look, fordi der er rigtig mange, der efterspørger både makeup looks, men også mere farverige looks, og det tænkte jeg var en god måde at implementere det på, fordi så når jeg laver Just At Some Pink, for eksempel, så, så bliver det med et pink look, og hvis det er grøn, eller green, så er det grøn, og blue, og blå, og bla bla bla. Så. Det tænker jeg, at jeg vil prøve at lave. Jeg er ikke så god til farverige looks, så I må også lige bære over med mig, at det ikke måske er det mest perfekte look, man kan lave. Men det er i hvert fald min plan, og jeg håber og krydser fingre for, at det kan lade sig gøre. Men jeg håber, at I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må jeg gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier som altid være skrevet ned på skrivelsesboksen. Ha' det dejligt, så ses igen. I min næste video.